Med Per og hans forældre nu til Grækenland, og de andre, de er jo ikke, jo slet ikke spor misundelige. Nej. Men det er dejligt, at du har nogle gode kammerater. Og en af dine andre større interesser, det er jo fodbold. Og det er du bare rigtig god til. Selvom du hver gang vi er ude til kamp siger, nej, og jeg var ikke god i dag. Og når vi så hører din træner, så siger de altid, jo, det var han. Altså han kan godt komme hjem og sige, det har simpelthen været den værste kamp nogensinde, og jeg kunne bare ingenting. Men så trænerne, jo, det er bare ham selv. Og jeg ved i hvert fald, at din far han er rigtig glad for, at du valgte at begynde at spille fodbold, så I kunne have det sammen. Der var jo mange år, hvor det slet ikke sagde dig spor at skulle spille fodbold. Men i dag, der hygger I jer. Og er jo begge fans af både FC Midtjylland og Liverpool, og skal nok også derover en gang. Ja, der er noget misforstået, men det Så er det her, vi skal sige Manchester. Men noget du også er rigtig glad for, og det er du blevet her inden for det sidste år, det er jo at sidde ved computer. Men du kører dem jo simpelthen varme, så de står af en kant. Hvad du nogle gange sidder og laver med den computer, det ved du ikke. Det er i hvert fald helt omkring. Og en af dine helt store idoler er jo Kompine. Og der har vi faktisk en lille overraskelse til dig. Så hvis I vender jer om og kigger på fjernsynet. Dem der nu kan se. Den er se for dig, sæt den nede ved siden af. Hej Ole, det er Kompine her med en lille hilsen på din kæmpe store dag. Jeg hører, at du skal konfirmeres, og derfor så vil jeg bare lige sige kæmpe tillykke, og at jeg håber, du får en god dag med masser af fede gaver, masser af venner og familie og masser af god mad. Du skal vide, at jeg sætter kæmpe pris på dit store engagement i min YouTube-kanal. Det gør det så meget nemmere for mig at lave videoer, når jeg ved, at der sidder kæmpe fans som dig derude og ser mine videoer, liker dem og deler dem og kommenterer på dem, og bare ikke kan vente på, at jeg laver nye videoer. Det gør det hele værd, og jeg elsker, at I elsker det, jeg laver. Jeg håber, at du for eftertiden også vil være engageret i min YouTube-kanal og være en kæmpe fan, ligesom du er nu. Og anyways, så har jeg ikke så meget mere at sige, end at jeg håber, at du får en virkelig, virkelig god dag, og så håber, at vi ses i næste afsnit. Ja, jeg skrev jo til Kompine, da jeg fandt ud af, hvem det var, Rune han godt kunne lide og så videre, og så skrev han tilbage, selvfølgelig ville han gerne det, fordi Rune han er en af dem, der er med, når han livestreamer, og jeg gør alt muligt, jeg ikke forstår en bræk af, men ja, det ville han i hvert fald gerne. Men Rune, når du nu sidder på værelset der i så mange timer, så kan der jo også godt komme til at lugte lidt derinde. Det kan vi godt være lidt kede af en gang. Så derfor så har vi en lille gave til dig. Så får han lavet det lugt, der er en wunderbaum nok, ikke? Så er det jo nok en wunderbaum. Det er et Skittles duftlys. Men Rune, hvordan er det nu lige det er det der med de ord der? Det kan jo godt drille dig lidt en gang imellem, fordi Skittles eller skilles, ja, og andre ord der også kan sådan important eller impotent. Og lang tid så gik han jo og sang, nu har jeg købt mig en lomlæge, og vi andre forstod ikke, hvad det var. Det var så en Walkman. Nu har jeg købt en Walkman. Og nu håber vi ikke, du får græd i dit øje. Han var 20 år. Ja. Og så vil Sara lige holde en lille tale også. Ja. Lige her ved. Den her for også. Ja. Først vil jeg lige sige tillykke igen, Rune. Og ja, jeg vil egentlig bare fortælle om nogle af de ting, vi har oplevet sammen. Og så har jeg haft nogle gode kontakter, som så kan jeg vise nogle videoer. Så tak til mor og Bo. Altså siden vi har været små, så har vi været meget sammen og været meget tætte. Og vi har leget rigtig meget sammen, både i haven og på værelset, og har oplevet en masse ting sammen, været på ferie og har været i sommerhus og besøgt familien.
og du har været rigtig fjollet, hver gang mor eller far og andre har været kommet med kamera. Så har du lavet meget sjove ansigter, og hvis du ikke helt selv tror det, så kan du lige se her. Nej, okay, den er der. Ja, og det er der mor far. Hvor er det for deres bryllup af? Den vil ikke lige med de der billeder. Nå. Men altså, de kører også her til mors computer. Nu kommer de. Der kom i hvert fald lige en. Nå, den anden vil ikke. Men det har man jo nok også lagt mærke til, hvis man har set her på fjernsynet. Altså, bare for de billeder, der har været, så kan man jo se, at du er verdensmester i at lave grimme ansigter, og du er i hvert fald rigtig god til det. Som sagt, så har vi lavet meget ind på værelset, og har lavet mange mærkelige ting derinde, og kravlet på alt, du har kunne komme op på. Og ude i haven, der har vi altid godt kunne lide at lege, og har leget i legehuset og i sandkassen, og har gynget sammen. Det har vi jo altid rigtig godt kunne lide. Men igen, hvis morgen kommer frem med kameraet, så bliver du altid lidt fjollet. Så skal du da lige have lov til at se her. Han skulle lige have hjælp. Så slader jeg lidt. Så slader han på. Ja, altså jeg har jo altid rigtig gerne ville kysse og kramme dig og hjælpe dig. Men altså det er jo ikke altid, jeg lige har fået lov til at hjælpe dig og kysse og kramme dig. Nogle gange så vil du altså bare hellere have, at det var din mor, der skulle hjælpe dig. Også selvom jeg rigtig gerne ville hjælpe dig, hvis der skete der noget. Så altså, hvis I nu prøver at høre rigtig godt efter her igen, så kan I jo høre, når Rune han rigtig gerne vil have, at mor hun skal hjælpe. Altså,
Ja, altså, man kunne i hvert fald godt se, at jeg ikke måtte hjælpe ham her. Det var kun min mor, der måtte hjælpe. Man kan heller ikke sige, at det er normalt at rende rundt om sin mor hele tiden og sige, at hun skal hjælpe en. Altså, så vi må jo bare sige, at du i hvert fald ikke er et helt normalt barn. Men selvom jeg altid gerne vil hjælpe dig og ikke altid må, så har vi altid været tætte og har ikke kun været hinanden. Da jeg skulle starte i skole, der ville du også flytte børnehave, fordi du ikke ville væk fra mig. Så når jeg havde frikvarter til skolen, så kom du jo hen til lågen eller hegnet nogle gange og ville sige hej og have et kram. Det sker jo så bare ikke mere, for nu må jeg jo klart nok sige hej til dig på gangen, uden du bliver helt mærkelig. Men altså, tiden gik, og vi blev ældre. Nu der sidder vi jo mere bare på værelserne og ikke rigtig snakker sammen. Og hvis vi frivilligt skal noget sammen, så er det jo at spille fodbold eller drille hinanden. For vi har jo også set mange film sammen sidste år og spillet meget PlayStation, men det gør vi jo heller ikke mere. Og altså, hvis vi ser hinanden, så er det jo, hvis vi skal spise, eller hvis du skal drille mig med, at du er blevet højere end mig. Men selvom vi gør det, så har vi også stadig tit rigtig mange sådan, snakke, nogle rigtig gode snakke, med ting, vi ikke vil snakke med mor og far om, hvilket jeg sætter rigtig meget pris på, at vi stadig kan. Og det er jo nok, fordi vi ikke er så langt fra hinanden alligevel. Så ja, jeg vil bare slutte af med at sige, at jeg elsker dig, Rune, og du er en perfekt lillebror, selvom du godt kan irritere mig meget. Så jeg har jo så valgt, at du skal have det her, fordi jeg så tit har gået ind efter, jeg begyndte til fodbold, og har taget alt dit sportstøj, så du ikke selv altid har haft noget, da du lige træning eller kamp. Tak. Ja, men du har jo også en anden søster, din lille Emma. Og selvom du gerne vil virke som en rigtig sej fyr, så går du ikke af vejen for en Emma-krammer. Kommer gerne ind hver aften og vil gerne give en kram, inden vi skal sove. Men det er ikke altid Emma, hun gider. Nej. Men noget I to har sammen, det er, at I elsker at hygge-nygge. Det er simpelthen et ord, de har opfundet. Helst med popcorn, slik og chips og alt sådan noget. Og derfor så har Emma en gave til dig, og så håber hun, at I kan hygge jer med den. Tak, det er fedt. Jeg kan også hjælpe ham da. Den er bare proppet med alle mulige lækre ting, der er. Det kan du. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at du nogle gange kan give mig grå hår på hovedet. Det kan have så mange nu, men der er nogle stykker, og det er din skyld. Fordi at når vi skal ud og købe sko og tøj sammen, men det er simpelthen med livet som indsats, var jeg lige ved at sige. Du har simpelthen udviklet falkeblik. Du kan stille dig ved døren i hver forretning. Lige kaste blikket rundt gennem væg og det hele, for at sige, der er bare ikke noget, jeg kan bruge herinde. Og det kan være, selvom vi har kørt langt efter det. Jeg kan for eksempel huske, at vi kørte til Viborg. Du skulle ind og have nogle bukser ind i H&M. Og du står og kigger på hele rækken. Der var heller ikke noget, du kunne bruge derinde. Og jeg tror nok, vi havde en diskussion
af kaliber derinde. Så derefter, så får Rune simpelthen tøjfri. Nu må han selv sørge for at købe det, han vil have. Men jeg synes jo, at vi kom godt fra at købe dit konfirmationstøj, selvom din far han blev noget bleg i hovedet, da du begyndte at kigge på skjort. Så holdt jeg alligevel ved, Rune. Men jeg har købt noget til dig, Rune, og jeg er sikker på, at den her, den falder i god smag. Tak, mor. Den kunne godt bruges. Den lille, det er også ret flot, så den kunne godt bruges. Men det er jo ikke kun mig, du giver grå hår på hovedet. Det må være værre for din far, jo. Hver gang han kigger ind på dit værelse og konstaterer, at du igen har halvdelen af vores kopper og vores tallerkener til at stå derinde mellem dit tøj og dit rod og dit, hvad du nu ellers har, så vokser der lige endnu et ud. Så vi har en ting til det her. Den må få lov til at stå inde på dit værelse. Det kan godt være, du skal skrive på det. Det kan man ligesom prøve at få. Det er vi ikke op med. Det var en koncert, ligesom da de var små. Det er hans. Ja, det er faktisk lige her. Lad op, altså bare. Det er en kop med hans billede på, så det ved han er hans. Men Rune, du skal vide, at vi er rigtig stolte af dig. Du er en rigtig dejlig dreng, og du ved altid, hvad du vil. Ja, det vil så sige næsten altid. For når det kommer til det, som præsten også har med, hvad man gerne vil blive, når man bliver stor, så har du haft mange bud på, hvad det kunne være. Ja, først så tænkte du, jeg vil være landmand, fordi så behøver jeg faktisk nærmest ikke engang gå i skole. Det var da en gang, da han i hvert fald slet ikke gad noget lektier. Så tænkte han, mekaniker, det kunne også være noget, fordi så kunne man jo tjene nogle af de her kære sorte penge. Men, det var måske alligevel ikke helt det. Så faldt valget på jægerkorpset, og der satte moren foden ned og sagde, nej, min dreng, det vil jeg ikke, det er for farligt. Men nu snakker du så om, at det kunne være, at du måske skulle blive politibetjent, og det er nok et kompromis, jeg må gå med på, når det nu gerne må være lidt spænding i det, der skal ske. Men vi er sikre på, at lige meget hvad du vælger, Rune, så bliver du rigtig dygtig til det. Og du har jo altid gerne ville tjene penge, og du har jo så fået arbejde ude på Flaskecentralen nu, og det er du glad for. Og vi er også sikre på, at du bliver glad for at være derude. Og du har også altid været rigtig god til at gå over til naboerne, John og Amy, og hjælpe dem. Det er ligesom om, at når mor og far ikke svinger pisken, så kan man godt lave en hel masse. Men Rune, vi elsker dig, og vi håber, at dagen i dag bliver, hvad du har drømt af. Skal vi hejse os? Rune, længe leve! Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Skål! Da jeg sagde, tog du et forkert glas.